Velkommen til yogaterapeuten og en meditation, som handler om at give slip, om at skabe en større rummelighed. Så start med at finde en behagelig måde, du kan sidde eller ligge på, hvor kroppen kan slappe af, og hvor du kan slippe sindet og kontrollen en smule. Mærk dit åndedræt og tag en stille og rolig ind- og udånding her. Mærk, at du giver dig tid til lige et øjeblik at være med dit åndedræt. Træk vejret ind gennem næsen hele vejen ned i kroppen. Og lige så langsomt og blidt ånder ud, mærker, at du slipper. Når vi ønsker udvikling og forandring, så må vi nogle gange gøre plads til noget nyt, til noget bedre, til noget mere kærligt. Og det betyder, at vi har brug for at slippe noget gammelt, noget negativt. De ting, der ikke længere gavner os, noget af det, der hindrer os i at udvikle os. Og det kan være gammelt nag eller bitterhed over små eller store krænkelser. Så meditationen i dag handler om at slippe det gamle og det negative. Det eneste, det kræver, er et oprigtigt ønske om at ville tilgive. Så igen her, lige mærk, om du har brug for at finjustere din stilling. Og lad os så gå i gang. Så forestil dig nu, at du kommer gående en smuk sommerdag hen over en stor græsæng. Du går alene og nyder naturen og fuglenes kvidren. Højt op over dit hoved ser du den smukke blå himmel. Du mærker, at føles fredfyldt at være her i naturen, alene og i dyb ro. Gå her et øjeblik og bare mærk den her følelse af åbne hviler og ro i krop og sjæl. Længere fremme ser du nu en ny eng fyldt med smukke blomster. Du sætter kurs mod blomsterengen og ser dig omkring her. Der er lang græs, og de vilde blomster er utroligt smukke. Der er sommerfugle og dejlig fuglesang. Og du går lidt her. Måske mærker på blomsterne, dufter til dem. Nyder alle de forskellige farver, der møder dig. Find dig nu en plads på engen, hvor du lægger dig ned og kigger op i himlen. Du ser hvide sommerskyer, der sejler afsted. Alt er fred og harmoni. Tillad dig selv at blive en del af denne her fred og skønhed. Mærk, hvordan hele dit væsen roligt, afslappet og afspændt. Mærk åndedrættet.
du opdager nu, at en person, du ikke har det så godt med, er på vej ind på engen. Prøv at ignorere den følelse, det må have på dig. Tillad dig selv at lade den være, uden at handle på den. Så du bliver liggende i den totale afspændthed, afslappelse, du var i før. Bliv i din egen fredfyldte energi, støttet af naturens harmoni. Prøv at blive i dit univers, og bliv liggende og nyd freden, uanset hvordan forbindelsen må have været til den person, der nu er kommet ind på blomsterengen. Nu fornemmer du, at vedkommende lægger sig ned på engen langt væk fra dig. Tillad personen at være der uden at handle. Der er plads til jer begge. Selvom det måske kan føles svært eller unaturligt at blive liggende her på engen uden at reagere. Efter at have været her noget tid her på engen i ro og hvile, kan du mærke, at det er tid til at komme hjem igen. Så du rejser dig og går stille og roligt tilbage af den vej, du kom fra. Nu opdager du, at den anden også har rejst sig og er på vej samme sted. Bevar din ro og balance. Også selvom du kan se, at jeres veje uundgåeligt vil mødes. Når I støder på hinanden, så hils på den måde, der føles naturligt for dig. Måske kan du kun give et nik til vedkommende. Måske kan du række hånden frem. Det kan være, at du kan gå endnu videre og give et knus, eller måske sige nogle ord. Mærk, hvad der føles rigtigt for dig. Det er tydeligt, at I hvert fald for en stund skal I være i jeres retning. Så se nu for dig, hvordan du går videre af din vej, og den anden person går en anden vej. Stands nu og kig efter vedkommende og forestil dig, at du ved tankernes kraft sender en hvid lysstråle rundt om personen. Lysstrålen danner en smuk hvid cirkel, som en lysende ring. Og hvid er fordi du bevidst ønsker at sætte lys omkring vedkommende, så springes gamle negative bånd mellem jer. Hvis du ønsker det, vil du være i stand til at give slip på det gamle og se på situationen eller personen på en ny måde. Med bevidstheden om, at noget nyt og noget godt er sket, fordi du valgte at sende lys mod noget mindre lyst.
så retter du nu din gang imod det sted, hvorfra du begyndte denne meditation. Sid et øjeblik her i følelsen af noget nyt. Af at have skabt plads til noget nyt og noget bedre. Du kan sidde her et øjeblik endnu. Og du kan vælge lige så blidt at vende tilbage ved at vække din krop. Tak fordi jeg måtte guide dig i dag. Namaste.